Jeg har ikke noget behov for at have mange penge, men jeg har et behov for at have penge til det, jeg skal bruge penge til. Og det gør jeg ved at have en respekt for penge, og ved at have et forhold til penge, hvor jeg ikke er styret af det, men hvor at det kommer ind. Jeg kunne tjene rigtig mange penge, hvis jeg ville, men det gør jeg bevidst ikke, fordi jeg har ikke brug for det. Jeg skal bare have, hvad jeg har brug for. Og penge har lyst til at være hos mig. Det lyder meget mærkeligt at sige det sådan, men det kan man fornemme, når man får, det lyder meget alternativt, men når man får en fornemmelse af, hvordan penge fungerer, så sker der noget. Så skal man ikke kæmpe for at tjene penge, man skal ikke knokle for at tjene penge, så er de der bare. Og det er sådan et afslappet forhold, jeg godt kunne tænke mig, at I også blev inspireret af til selv at have i forhold til det. Så det ikke bliver den der, jeg skal behandles så 8 kunder om dagen til den pris per styk. Det giver så meget, så tjener jeg så meget, og så kan jeg det og det. Det er virkelig en rigtig dårlig vej at tage.